Her er en bog om ledelse. Her er en til. Her er en reol fyldt med ledelsesbøger. Her er et bibliotek. Ja, der er sagt og ikke mindst skrevet meget om ledelse, og med god grund. Derfor kan det måske også virke hovedløst og ambitiøst, at vi nu på blot et par minutter vil forsøge os med en komplet liste over de kompetencer og egenskaber, det helt grundlæggende kræver at være en god leder. For det kan vi reelt godt sige noget om. I Væksthus for Ledelse har vi nemlig gennem årene foretaget undersøgelser, udgivet publikationer, produceret video- og online-værktøjer og skrevet utal af artikler om emnet. Og her er kernen af det. Den gode leder er for det første klar over den magt og de muligheder, der ligger i relationer. Hvis man vil skabe resultater, er man nødt til at fokusere på relationer. Den personlige relation er i alle sager langt vigtigere end, ja, selve sagen, En god leder er desuden en realitet, når hun også er god i sine medarbejderes øjne. Det kræver blandt andet, at medarbejderen har fuld tiltro til, at man kan gå til lederen med sine problemer, at man kan have en rimelig forventning om at få sparring, man reelt kan bruge til noget. Man kan også afsløre en leders kvalitet ved at næstudere hans kommunikationsevner. Formår han at oversætte abstrakte politiske begreber og strategiske målsætninger til betydningsfulde og konkrete handlinger for sine medarbejdere? Og tror de i det hele taget på ham, når han tager ordet? Ingen ledere kan gemme sig for konflikter. Om ikke andet vil konflikterne komme til lederen i form af medarbejdere, der har brug for en maler. Den gode leder udfylder den rolle og formår at vende udfordring til udvikling. Udvikling er i det hele taget et nøgleord for ledere. Og en enkel metode at udvikle sine medarbejdere på, sker gennem uddelegering. Med en coachende tilgang frem for en instruerende. Det er de kompetencer, der til sammen bygger det gode lederskab. Og det sker på et fundament af værdier, som lederen skal stå fast på i selv den strideste modvind. Det er vejen til god ledelse.